Ja. Lars, I har været ind til foretræde nu for energiforsynings- og klimaudvalget. Hvorfor? Det er korrekt. Vi har en udfordring med den her 15 øre. Tilskuddet på 15 øre per kilowatt-time biomassebaseret elproduktion. Vi får en væsentlig del af vores varme fra Avøreværkets blok 2, og det er et af de anlæg, der kan ryge ned mellem to stole med det lovforslag, der ligger på bordet i dag. Baggrunden for, at det er specielt for Avøreværkets blok 2, er, at godt nok er træpiller blevet anvendt siden 2002, men der har været en lang indkøringsfase fra 2002 til 2010. Så det er i virkeligheden først i 2010, at vi når op på maksimal udnyttelse af træpiller. De første 8 år er brugt på at teste anvendelse af træpiller, og det vil sige, at der er brugt en stor mængde naturgas som supplerende brændsel, så anlægget har ikke genereret det tilskud til biomassebaseret elproduktion, der var forudsat i forbindelse med beslutningen om at etablere anlægget. Så derfor er det udgangspunktet for, hvornår en 20-årig afskrivningsperiode skal startes, der er afgørende for os. Og hvor vigtigt er det for jer? Det er vigtigt. Avøreværkets blok 2 genererer i dag i eltilskud 185 millioner kroner om året. En aftale, der umiddelbart som lovforslaget ser ud, kunne udløbe i midten af 2022. Vi har en kontrakt indtil 2027. Det er 5,5 år uden tilskud. 5,5 år af 185 millioner kroner om året. Det er lige godt på den forkerte side af 1 milliard kroner, der mangler på bundlinjen. Og de penge skal på et eller andet tidspunkt deles, eller det underskud skal deles mellem Ørsted og varmesiden. Så derfor er det vitalt for varmesiden. Og I har så været ind til foretrædet nu. Hvad føler du, I har fået ud af det? Jeg føler, at der blev lyttet til det, og der blev lyttet til, at det, at der var en blød indkøringsperiode, kan man sige, for anlægget fra 2002 til 2010, var et nyt element i den her diskussion, der gør, at der er VR2 kan differentieres fra andre anlæg. Det er en speciel situation.